Goddag, det er Arne igen med endnu et program i serien om eBay og hvordan man handler på nettet. I tidligere udsendelser der har jeg fundet nogle batterier til min søns Nintendo for at se om jeg kan forlænge levetiden på det. Jeg har fundet et par her i Kina, jeg har fundet nogle fra Tyskland. Og hvordan kan det være så billigt med det, der skal handle om i dag? Jeg har prøvet på danske hjemmesider at finde batterier, og det var faktisk mere end almindeligt svært. De store sider, som for eksempel Elgiganten, som jeg normalt ville have købt elektronik fra, de har simpelthen ikke sådan noget på deres hjemmeside. Men jeg fandt der en hjemmeside, der hedder Trendy Phone, og herinde var der et batteri, der kunne komme i min søns Nintendo. Det er ikke helt det samme, som jeg har fundet de andre steder. Det koster 69 kroner, det lyder da meget rimeligt. Men lige når jeg trykker på den her køb, så sker der noget magisk. Herop så bliver for det første mine 69 kroner, de bliver til 98 kroner. Altså, der er ret langt fra 98 kroner og ned til de her 17-18 kroner, som det kostede i Kina. Det var det ene. Det andet er, at jeg har været inde på rigtig mange hjemmesider. Det har taget mig lang tid at finde det her. Og det her det er det uden sammenligning billigste, jeg kunne finde på den tid, jeg har brugt. Jeg har været på 2, 3, 400 kroner for et tilsvarende batteri til min Nintendo. Og næsten alle stederne var der som her kun en mulighed, som ikke var direkte sammenlignet med min eBay-mulighed herover. Men hvordan kan det så være så billigt på eBay? Spørgsmålet er, om det er så billigt. Hvis man ellers vil købe ting af den her slags på nettet, så kunne Deal Extreme være et sted, man vil købe det. Deal Extreme er det flere, der kender, om ikke andet 12 og skat, de ved, hvad Deal Extreme er, for det er næsten altid, når man ringer ind til dem, så har man handlet der. Hvis jeg søger herinde, så er søgemuligheden for det første meget, meget dårligere, end den er på eBay. For det næste, når jeg lige får bladret ned og ned og ned og ned, så er det på i dollars, og det er faktisk svært at lave om, selvom de reklamerer med, at man kan lave om. Hernede omkring et eller andet sted, hvor var det? Det var her, er der et batteri. Det koster 5 dollars. 5 dollars, det er par 20 kroner, 25-28 kroner, eller den størrelse sådan. Altså mere end den billigste på eBay. Herinde er der også gratis forsendelse, så det er egentlig meget rimelig pris. Det her det er altså lige så billigt som på eBay. Det er et batteri, der er fuldt sammenlignet. Lidt sværere at finde. Gratis forsendelse altid. Går jeg op på AliExpress. AliExpress er en hjemmeside, der kommer, hvor man kan købe varer, hvis man er en butik for eksempel. AliExpress henvender sig både til private og til butikker. Man skal registrere sig ind, og det er en lidt besværlig procedure at registrere sig. Og jeg har faktisk ikke fuldt registreret mig herinde, fordi jeg synes, de skulle have flere oplysninger, end jeg ønskede. Der foretrækker eBay, hvor en mailadresse faktisk er nok. Hvis jeg søger på mit Nintendo-batteri herinde, så vil jeg lige pludselig finde ud af, at det er cirka de samme priser, som jeg har været vant til fra de andre sider. Men så lige pludselig kommer der sådan nogen her. Men jeg skal bare købe mindst 5, så kan jeg lige pludselig komme ned på omkring 15 kroner her. Bladrer længere ned. Der er altså relativt mange her, hvor man kan købe en større mængde, og så få nogle billige priser. Forsendelse er også ret billig herinde, og nogle gange er det faktisk gratis forsendelse. Men det er stadigvæk dyrt. Så går vi til AliExpress hovedside. Herinde kan man købe alt. Herinde kan man købe biler. Herinde kan man købe alle ting. Det er en hjemmeside, hvor især kinesiske virksomheder, de sælger videre til danske og andre producenter, eller andre butikker rundt omkring i verden. Den her hjemmeside, den er meget anbefalet forskellige steder, hvis man skal købe ting i Kina. Men der findes mange andre sider, som den her, der binder kontakt mellem en producent og en butik eller et mellemled. Herinde, hvis jeg finder mit Nintendo-batteri, så ser priserne lige pludselig helt anderledes ud. Hvis jeg køber et styk, så står der ikke pris på allerøverst her. Men hvis jeg køber 100 styk, så det var ikke det dårlige eksempel. Hvis jeg køber hernede 50 styk, så koster det mellem 1 og 1,1 dollar stykket. Altså prisen fra før, hvor jeg synes det var billigt med 17 kroner, det er altså lige pludselig blevet reduceret til omkring 7 kroner. Derfor kan man på eBay sælge sig billigt. Så tager vi lige herover på eBay, fandt vores producent fra før, den var kinesisk, skal vi lige huske.
vi går ind, de har så mange handler på den her måned. Det er meget, meget lavt for sådan en butik. Gik vi tilbage til den anden butik fra før, det andet batteri, det må have været den der, så havde de langt flere kunder. De havde altså over 20.000 handler bare den seneste måned. Lige pludselig så kan man tjene penge. De tjener få kroner per handel, men de tjener dem. Og de her ting er så små, at de kan sendes med forsendelse. Fra Kina må der være nogle ekstra eller nogle gode forsendelsesmuligheder, fordi rigtig ofte kan vi gøre det gratis, når vi får forsendelse. For eksempel tager det omkring en måned at få sendt, men det er gratis. Hvis jeg får sendt den fra min nabo, så vil det tilsvarende typisk kost minimum 10'er og ofte omkring 30 kroner at få sendt. Eksemplet fra før med batteriet, det er usædvanligt billigt. Det var den danske hjemmeside det her, 29 kroner for forsendelse. Det er usædvanligt billigt. Det vil typisk koste over 60 kroner for den her forsendelse. Men det er altså grunden til, at man kan købe det så billigt på eBay. Det er rigtig, rigtig mange, der handler der. Der er næsten ingen omkostninger forbundet med det for dem, der handler. Og udgangspunktet, det er altså nogle usædvanligt lave priser, som for eksempel her på eBay, hvor det koster omkring en dollar for det her batteri. Mange tak for den her gang, og jeg håber, I har været glade for min udsendelse om eBay og handel på nettet.